Vær hilset og velkommen til. Velkommen til Odger og velkommen til Ravnsborg Vikingemarked, hvor vi er fra torsdag til og med søndag. Udover at du kan gøre en rigtig god handel her hos Odger, så har vi også krigerskole for børn. Så hvis du har små drenge og piger i alderen 6 til 12, så kan de komme på krigerskole og lære at slås med skjold og spyd og saks. Det er et lille svær. Men ved Odger, der har vi også vikinggruppen Rapner, der har alt i skind. Og lige ved siden af Rapner, der har vi Jumne. Og Jumne, de har alt i historiske glas og plantefarvet garn. Så kom besøg Odger, kom besøg alle de andre vikinger. Og husk, der er krigerskole 2 gange om dagen herude for de små. Vi ses!